Velkommen til webinaret, der i dag skal handle om gratis ressourcer til at være mere kreativ i sin hverdag. Ikke mindre. Og det handler om, at jeg har samlet nogle gode links til dig. Nogle grafiske links, hvor du kan hente ressourcer. Du kan få grafik og billeder og baggrund osv. og hente ned og arbejde videre med det i Illustrator og Photoshop for eksempel. Så har jeg lidt inspiration til, hvor du kan finde gratis fonte henne. Gratis og gratis, det kommer vi lidt ind på, men når man har betalt for Adobe-pakken, som man jo har, hvis man kører Creative Cloud, så har man adgang til det, der hedder Typekit blandt andet. Og det vil jeg hurtigt vise, hvordan det fungerer. Jeg håber, at med det her lille webinar, at jeg giver dig inspiration til at arbejde videre med dine programmer. Ellers er der sådan her på grafisk undervisning, at vi har i hvert fald 2 kursusforløb, som vi kører nu her. Vi starter 2 nye forløb op her i januar. Det ene det handler om, hvis du ingen forudsætninger har som grafiker umiddelbart, det kan være, at du arbejder sammen med en grafiker, eller godt kunne tænke dig at komme i gang, så har vi et forløb over 12 uger, hvor du kan blive inspireret og få videomoduler, hvor du kan sidde og arbejde med på egen hånd. Og ellers så har vi for de mere øvede grafikere et tilsvarende 12 moduler, som også er online videobaseret, men som går mere på at få inspiration til at udnytte de her programmer, man sidder med. Altså lidt af det webinar, vi sjovt nok har lige nu. Hvor finder vi gode ressourcer henne, hvordan udnytter vi dem, og hvordan kan vi arbejde videre med det på en spændende måde? Hvad er trenden, og hvordan kan vi arbejde med grids og alt sådan nogle ting? Spændende typografiske elementer som OpenType og den slags ting. Det er det, som det kursusforløb handler om. Ellers er der selvfølgelig en masse gratis ting her og på grafisk undervisning. For eksempel vil jeg lige anbefale, at du kigger en gang på vores blog. Den er ganske omfattende efterhånden. Vi har masser af links til for eksempel at lave mindmaps, som vi talte lidt om på det sidste webinar. Hvordan du kan lave moodboards har vi også artikler om på bloggen. Og endelig er der masser af links også til for eksempel at finde ressourcer videre, lidt ligesom jeg prøver at vise nu her på min skærm. Så bloggen er den ene ting, og det andet jeg vil anbefale dig at kigge på, det er også vores tirsdagstip. Og de er jo også ganske gratis, og tanken er, det er et lille inspirerende videoelement i hverdagen, der kan give dig et spark i et sted til at sige, nå ja, det var egentlig meget smart det her. Så kig på vores tirsdagstip, kig på vores blog, og ellers så synes jeg, vi skal se at komme i gang med vores webinar. De grafiske links, jeg skal til at vise nu her, nogle af dem har i hvert fald nogle rigtig sjove navne, og de har det til fælles, at det er spændende, flotte, professionelle grafiske ting, som man kan hente ned. Og nogle gange skal man ikke engang registrere sig. Man kan simpelthen bare klikke ind og trykke download. Man skal så lige vælge den rigtige download-knap, ellers så havner man på et reklamebanner eller noget af den stil. Så hold tungen lige i munden. Men lad os kigge på de links, jeg har samlet nu her. Det første lige vil vise det er allfreedownload.com. Her der finder du grafik i alle mulige afskygninger, vektorgrafik og billedgrafik selvfølgelig, og du finder også Photoshop brushes, du finder icons, og de er alle sammen gratis, frit til at downloade. Du skal ikke engang registrere dig, så hvis jeg for eksempel går ind her og finder en illustration, det kunne være den her Spring Vector, så klikker jeg på den, og det næste jeg gør, det er at klikke Here to free download this file now. Yes, klikker på den, henter den ned, åbner den i Illustrator, og vupti, så har jeg grafik, jeg kan gå i gang med og komme i forårshumør af. Så det var allfreedownload.com. Den næste, den hedder VecTC, tror jeg nok det udtales. Og fuldstændig ligesom før, du kan hente mønstre ned, baggrunden, grafiske elementer det hele taget, som er nemt at arbejde videre med, både i Illustrator, Photoshop eller i andre tegneprogrammer. Så VecTC. Den tredje, jeg har her, den hedder Docfiles, og præcis ligesom før, masser af grafik, god inspiration også, hvis man i det hele taget selv skal lave sine egne ting. Så Docfiles kan jeg gå ind og anbefale. For eksempel når jeg henter filer ned, som her, Photoshop-filer, jamen, så består de af lag med mønstre eller effekter, eller hvad der nu er blevet påført, og dem kan jeg selvfølgelig frit arbejde videre med bagefter. Så det er en god måde at få et boost til sin grafiske hverdag, det er at hente de her Photoshop-filer ned. Der er knapper, og der er mønstre, og jeg skal give dig her. Så Docfiles er bestemt et sted at gå hen. Det næste her skal nok få smilet frem på nogen. FreePic hedder den, og ligesom de andre, så har jeg mulighed for her at også hente grafik ned. Så igen til værktøjskassen, freepic.com, nyt bookmark, og gå ind og få inspiration her. De bliver hele tiden opdateret med grafik fra grafikere rundt omkring i verden. Endelig er der selvfølgelig også Color Lovers, som er
et mere professionelt site, hvor grafikere prøver faktisk at tjene penge på tingene. Så det vil sige, at man kommer ud for måske at skulle give $5 eller $10 for noget utroligt flot lavet grafik også. Så det synes jeg også lige skal med her. Man går ind og registrerer sig, og så er man klar. Jeg har lige et eksempel her på grafik, jeg har hentet ned, som igen også er vektorbaseret grafik, lige klar til at pille i og arbejde videre med. Et program, som du sikkert kender og bruger meget, det er Dropbox. Og Dropbox er gratis. Det skal forstås på den måde, du går ind på dropbox.com, registrerer dig, og så har du mulighed for at downloade et program. Så når du har installeret det program, så kan du vælge, hvilken mappe der skal være delt, og det er typisk en mappe, der hedder Dropbox. Og når du lægger ting i den mappe, så deler du det med en server, og det vil sige, at det bliver taget backup i baggrunden. Når det bliver taget backup i baggrunden, så betyder det, at du kan tilgå dine filer fra andre maskiner, hvis du også installerer Dropbox på den. Så det er en smart måde at dele filer mellem en bærbar for eksempel og en stationær. Men også, hvis du har en iPhone, en iPad, så betyder det, at du kan tilgå det ved at trykke på dit Dropbox-symbol, og så kan du se alle de filer, du har liggende på Dropbox, altså på din computer, altså på din bærbare Mac. Det er den ene ting, og det er det, der er smart. Noget andet, der er også smart, det er, at du kan lave shared folder. Og shared folder bruger vi her på grafisk undervisning. Det er, at når jeg lægger videomoduler ud eller øvelsesfiler, så lægger jeg dem ned i en fælles Dropbox, som jeg deler med mine kursister. Og på den måde har vi nemt ved at kommunikere med hinanden, fordi det kører også den anden vej. Jeg kan altså også få filer tilbage og på den måde se dem. Og det er jo ganske smart. Men jeg vil lige fortælle en ting, som måske ikke alle er klar over med Dropbox. Og det er, at du kan gå ind, når du har en Dropbox-account, så har du også en mappe, der hedder Public Folder. Og når du lægger ting i den public folder, så betyder det, at du får et unikt link til den fil, eller de filer, der ligger der. Husk, hvis det er en mappe for eksempel, så er det en god idé at zippe den, altså pakke filen først. Når du så har det, så er forskellen nu, at i stedet for at have menneske til menneske, altså account til account, hvor du deler, så betyder det, at du nu har en mulighed for at dele et link med alle andre. Og det er det, som vi benytter her på grafisk undervisning. Når vi lægger filer ud, som andre kan downloade, så lægger vi det i vores public folder, højreklikker på det på vores desktop, får et unikt link, som vi lægger ind på vores website, eller sender som en e-mail, eller hvordan det nu er til folk. Og på den måde kan vi altså distribuere et link til en fil, der ligger på en server et andet sted. Så det er public folder, som er ganske smart. Og ellers så arbejder Dropbox utrolig meget sammen med mange andre firmaer, sådan så at du typisk har mulighed fra programmer, og specielt på din iPhone og iPad osv., der har du mulighed for at gå ind og åbne eller gemme ting direkte til og med fra din Dropbox. Dropbox er gratis med 2 GB. En ting, som man så kan gøre, det er, at man kan købe sig mere adgang, og det er jo selvfølgelig det handler om. Det første fik så gratis, og ellers så koster det penge, sådan er det. Men jeg kan kun anbefale Dropbox. Et rigtig stærkt alternativ til Dropbox, det er Creative Cloud. Og det er sådan, når du har købt for nogle få 100 kroner om måneden abonnement til Adobes Creative Cloud Suite, eller det hedder det jo ikke længere, men deres Creative Cloud løsning, så har du med det samme en fællesmappe, en mappe, som når du fra dine programmer gemmer ned i den mappe, så bliver det synkroniseret, ligesom Dropbox. Det der bare er forskellen, det er, at du får 40 GB i stedet for 2 GB gratis i gåseøjne. Og det skal forstås på den måde, du skal betale abonnementet hver måned til Adobe. Det smarte er så, at når du har det op at køre, så når du begynder at bruge dine apps, din Photoshop, dine andre kugler osv., dine programmer, du har med dig på farten, så synkroniserer de også op til din Creative Cloud. Så på den måde kan du også være på farten. Og jeg kan sige, som freelancer for eksempel, eller hvis du sidder og arbejder på 2 eller flere maskiner, så er det utrolig smart, at du kan gå hen til hvilken som helst computer, og med dit Adobe ID kan du gå hen og hente alle de nyeste programmer ned, åbne for din Creative Cloud folder, og på den måde trække dine filer ned, og som jeg skal til at vise nu her også, installere de fonte, du eventuelt har brugt, som bliver brugt med Typekit. Så jeg kan altså gå hen til hvilken som helst computer, der ikke har installeret de her ting, åbne for min Adobe ID-account, hente programmerne ned, installere dem på min maskine, få hul igennem til Typekit, installere de skrifter, der skal bruges, og hente de filer, der skal bruges også. Så man kan altså få utrolig stor fri bevægelighed ved at have en Adobe ID-account. Så det kan jeg stærkt anbefale. Fonter er jo lige så meget til at sætte et grafisk præg.
Og der er 2 bud på banen her. Det ene der er fra Google, og det andet er fra Adobe. Lad os lige tage google.com/fonts først. For det første så er det jo en masse fonte, der ligger her. Der står 632 fonte, der er fontfamilier, der er til rådighed. Det er jo tænkt umiddelbart til at blive brugt på web, altså i en webbrowser, og på den måde komme ud over problemet med Arial og Georgia, og vi ellers hedder de her standardfonte. Og det er jo ganske smart, men det der er rigtig smart, det er, at man kan gå ind her og installere et program, der hedder Skyfonts, som er gratis, og når man har hentet det program ned, klikker lige på linket, så havner man på fonts.com, og her der kan man altså downloade Skyfonts. Og når man har downloadet Skyfonts og installeret det på sin maskine, så har man her mulighed for at ikke bare bruge fonterne, men altså også hente ned og bruge dem i sine programmer som Illustrator og Photoshop osv. De har for eksempel her de 10, 20 eller 50 mest oftest brugte Google font families, og det kunne selvfølgelig være et udgangspunkt at hente ned på sin maskine og bruge dem. Så man trykker her Skyfonts og trykker Add, og når man har gjort det, så har man mulighed for at gå op her i sin titellinje, og her administrere sine fonte. Og på den måde får jeg altså et overblik over, jeg kan søge selvfølgelig efter andre fonter, specielle fonte, og jeg har også her mulighed for at få et overblik over alle de fonter, der nu er installeret. Så Google Fonts er ganske gratis, og selvfølgelig en oplagt måde at komme videre med sine grafiske opgaver på, ved at finde en speciel god font på. Det næste det er jo, hvis du har Creative Cloud, hvad de fleste grafikere nok har valgt at opgradere til. Det er i hvert fald næsten set med mine øjne dumt at lade være. For nogle ganske for 100 kroner om måneden, så har du altså mulighed for at ikke bare bruge programmerne i nyeste opdateringer, nyeste opdaterede udgaver. Du har også mulighed for her at gå direkte til det, der hedder Typekit. Og her der har Adobe så et samarbejde, eller de har opkøbt et firma, som de tilbyder muligheden for, at man kan tilgå alle de her fonte fra sin maskine. Så går jeg ind for eksempel her og vælger Desktop Use Only, altså fonter, der både kan bruges på web og desktop. Eventuelt, nu mit fokus lige nu, Desktop Use, for jeg vil gerne bruge sådan en slab serif som den her, Chaparral, og hente ned. Så står den og kører lidt, og den erfaring, jeg har nu, det er, at det står faktisk og kører pænt meget længe. Så man tror ikke, det virker, eller jeg troede ikke, det virkede, men 5-10 minutter senere, så kom der så en besked om, at nu var for eksempel Adele her og Copal, som jeg har brugt tidligere, installeret og klar til at bruge. Det der hele fidusen ved at bruge Adobe ID her, det er altså, at du har adgang til alle de her fonte, og kan hente ned og bruge dem i dine grafiske opgaver, men uanset hvor du sidder henne, om du sidder på din Mac, din PC, på job, som freelance eller et andet sted, så kan du altså hente fonterne ned og bruge dem, og det er ganske legalt, for du har betalt adgang for det. Så det er jo lidt specielt og lidt anderledes, så det synes jeg bestemt, du skal kigge på. Det er altså typekit.com. Your joy, your inspiration, your life, your destination. Share